Hold op. Så kører balladen sørme. Jamen her står vi. Her står og går vi så i Jelling Skov. Wow. Så skal man da også lige holde øje med ujævnhederne. Det kunne ellers have været et rigtig godt shot der, hvis du lige havde fået lagt dig ned over foden, og så actionpakke. Ja, vi laver en Charlotte. Det behøves bare ikke nogen hest. En tango, den går fint til formålet. Det ser da rigtig fint ud, det her. Og hvor kommer vi fra? Derhenne fra.